Jeg er meget sådan enten eller, så mange af de til udfordringer, som jeg møder på min vej, når jeg er sådan upcoming artist, det er budget. Der er aldrig sådan rigtig så mange penge, og jeg er bare sådan, så kan vi ikke lave det, jeg vil. Altså, jeg vil ikke have en halv lysmand, altså en dårlig lysmand, og en halv location, som er, altså sådan, det gider jeg bare ikke. Så derfor så går jeg hele tiden back to basis, og så tænker jeg, okay, og det her, det er bare sådan i år, hvad jeg har tænkt omkring min visuelle identitet, er bare sådan, okay, vi kan godt lide, når jeg er udenfor. Jeg fungerer godt udenfor. Jeg fungerer godt med noget underligt tøj. Det må godt være sådan lidt sådan over grænsen. Det må godt være grimt. Jeg skal med min karakter få det til at se fedt ud. Og det kan jeg godt lide, ligesom at der er en udfordring der, ikke? Sådan, så det er ikke sådan, jeg har den perfekte crop top på, og sådan, det er sådan, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre med mig selv, så det er sådan, så kan jeg ikke finde en karakter ud for det. Så jeg skal have noget, der giver mig karakter. Efter det, så har vi meget, så kan vi godt lide, jeg taler bare sådan om mig selv, når jeg går, altså sådan motion, at jeg hele tiden skal gå, og så dreje, og så ned, og så op, og så rundt. Det fungerer godt. Og så interagter med kameraet, mens jeg gør ting. Det fungerer godt for mig. I stedet for at blive sådan stillet op, og så sådan, nu skal du performe, performance-scene. Sådan, det er lidt over, så derfor så prøver jeg bare virkelig at skubbe ud i ting, der er lidt kedelige. Så mine sidste 2 videoer har været one-takes-videoer. Fordi det er en udfordring at holde spændingen. Hvordan holder jeg, altså det er entertainment, hvordan holder jeg folk med på min video? Så det har været svært, og jo mere budget der kommer, jo bedre bliver historien. Men indtil videre, så den sidste video, jeg lavede, det var ude i en ørken, hvor det lignede sådan et, sådan en planet, men det ikke var en planet. Og så havde jeg et eller andet sådan shiny tøj på. Og så gik jeg, og så løb jeg i omkvædene, som var droppet. Og så til sidst i outroen, så tog jeg kameraet selv, og så drejede rundt. Og det er sådan lidt mit tema, one takes. Fordi så har vi ikke alle de der midler, som man bruger nu, slow motion, klip, hvad ved jeg, alt muligt, som er mega fedt, men gør det mindre real. Så jeg er all about the realness. Men nu må vi se, okay, første visual. Madonna, Frozen. Igen i en ørken. Der kan man se, hvordan hun har inspireret mig, i hvert fald til min næste video. I en ørken, og hun har meget sådan det her tema. Og så er hun sådan lidt goth. Det ser jo bare for vildt ud. Og det er en enkel idé. Jeg kan godt lide enkle idéer. Ikke for meget hurlumhej. Og så performer hun bare, og er in character. Håret er helt goth. Men Madonna er jo også bare Madonna, ikke? Hedder hun Madonna rigtigt? Det tror jeg. Der kom fugle. My new obsession, Tommy Cash. Kender I Tommy Cash? Du må kende den. Okay. Wow, den her sang, Leave Me Alone. Alle clips i den her video tog mig by surprise. Jeg har lyst til at tage alt mit tøj af og løbe nøgen ud på gaden, for jeg var så glad for at få noget. Det lyder meget underligt. Prøv at se hende her. Og jeg var sådan, det ligner en meget dyr video, men så var folk sådan, jeg tror ikke, det har kostet så meget at lave den. Så var jeg bare sådan, hvis de kan, så kan jeg det vel også. Jeg vil også lave sådan en slum-video i Ukraine, eller hvor de er. Og så sidder han i et badekar og fryser in character igen med tørste brød. Igen det, jeg fandt ud af med Tommy Cash, han er gammel balletdanser. Han forstår virkelig og formår os. Er det fælger? Bilfælger på hans tær. Men igen, han er ikke bange for at være grim. Man skal ikke være bange for at være grim, fordi det er et univers, man skaber med det visuelle. Og det forstår han. Ligesom at virkelig presse citronen, ikke? Hvor han kan. Ja, men som sagt, han er gammel balletdanser, og det satisfyer virkelig mit hjerte, det må jeg sige. Fordi det kan man virkelig godt se. Han er meget mere smed, end jeg er, for eksempel. Og sikkert meget mere teknisk dygtig. Og det kan man bare se på den måde, han bare forstår, hvordan han bevæger sig, med hvad for et udtryk, med hvad for en scene, og det er bare meget bevidst. Body conscience, we like that. Så ja. The Verb, Bittersweet Symphony. Det ligner et one take. Men det er det ikke. Alt er bare perfekt. Og det er slet ikke min smag. Jeg kan godt lide sangen, jeg kan godt lide videoen, men altså... Det her er jo vores hverdag, og det er også derfor, at jeg synes, den er så nede på jorden, og den er ikke urealistisk. Og man kan relatere. Det synes jeg er fedt. Og derfor så var jeg sådan, jeg vil også lave en walking video. Så lavede jeg så 2. Så fik jeg i hvert fald den fantasi ud. Jeg ville rigtig godt have taget Bruno Mars med Uptown Funk. Men den her gorilla-musikvideo starter med en kortfilm, som er super trendy pt. Og har været de sidste par år. Og lave sådan lidt en film. Og det kan jo godt blive sådan lidt langt, ikke? Men den her er fed. Vi starter med et stripper-univers. Stripklub. Bag stripklubben. Strippigerne snakker. Stripperne slakker. Og de snakker på spansk, og der er undertekster. Og de sveder meget, for der er varmt. Hold da op, så fik man et flashback. Allerede der, super cinematic, det kan vi godt lide. Et univers, et miljø, så gennemført lavet. Og han kigger på hende. Man kan godt se, at de har en ting, ikke? Og så bandet, hun danser til bandets musik. Det gør de jo ikke rigtigt på stripklub. Men det er bare en fed måde. En fed idé igen. Så ja, Bruno Mars, ladies and gents. Okay, den næste video, jeg har valgt, er en dansevideo. Okay, så hun har ret grimt tøj på, og hun har sådan ret grimt hår og sådan, du ved, træning. Og det her er et perfekt eksempel på, hvordan man kan forføre. Da jeg så den her video, så sagde jeg, jeg giver op, jeg gider ikke danse mere. Fordi jeg kommer aldrig til at være så god. Hun har så meget. Wow. Shit, girl. Wow, prøv at se, hvordan det gulv der, det bare bliver... På grund af den her video, hun lavede til Tenage Party Favors, så er hun nu Tenages koreograf. Så det er sådan, at man også kan få jobs i Hollywood. Hold da op. Jeg går hjem nu. Hun er sindssyg. Vent. Missy Elliott, Lose Control. Den fra 2000, 2002 måske. Jeg var jo meget besat af hiphop dans, da jeg var lille. Så den her kom ud med Adidas outfits hele vejen igennem. Og superstars. Og moves. Så gik jeg fuldstændig amok. Prøv at se, hun ligger i sandet, hendes hoved, og det er jo ikke hendes krop, det er det, de lavede. Og nu har hun kun en halv krop. Det, jeg godt kan lide ved den her video, det er, at der er dans i hele videoen. Og det er alle mulige forskellige stilarter. De har virkelig fået dansen som hovedelementet, og det har ligesom været the theme for den her musikvideo. Og det føler jeg ikke rigtigt. Det sker ikke rigtig mere. Jo, hendes nye musikvideo, der skete det også. Og så er det jive, og så er det hiphop. Og så holder hun en poppy. Hvor sindssygt er det ikke lige sådan at have sådan en poppy der. Okay, Elohim, Hallucinating. Kender I hende? Den næste nye stjerne fra USA. Der er super meget hype omkring hende. Igen, den er helt ny. Den er fra sidste år. Slut sidste år. Sangen hedder Hallucinating. Igen, verdens fedeste i dag. Synes jeg virkelig, de har nailet. Så tjek hende ud. Elohim. Rihanna, bitch better have my money. Også en kortfilm af en art af musikvideo. Igen, så kan man virkelig godt se, hvor meget budget de har på, på de her produktioner. Alle billederne i den her video ser bare vildt ud. Ej, så er hun nøgen, så er det kidnappet. Wow. Og så hænger hun på hovedet. Bare sådan, hell yeah, jeg vil lave en kidnapning. Wow. Sådan nogle ting, man ikke får lov til at gøre i en real life. Og kidnappe folk. Så er de på en tankstation. Noget så simpelt, det ser bare fedt ud, mand. Det hele er bare så vildt. Det hele er så vildt i den her video. Hvad er der i den kuffert, ikke? Det er det, man tænker. Hvor skal de hen? Det må være penge. Prøv at se, hun har badevinger på. Og Rihanna er sådan, throw up, bitch. Wow. Den her båd. Og så sidder hun på en badering, og så har de en mini-pool. Sådan lidt childish, ikke? Det ser bare for vildt ud. Shit, one day, Santa Maria. I will make a video like this. Man kan bare virkelig lege. Og det er bare fedt at se. Og meget inspirerende. Så ja.